Er færdig. Tak. Du kan være min søn. Ja, hjemme bag hovedbanen. Hjemme. Lad os gerne prøve. Det er stille. Altså, det er stille. Nej, det er stille. Det er gået rigtig godt. Meget hurtigt overstået. Det var rigtig godt. Trøjen er meget, meget pæne. Ingen spons, men de er rigtig flotte.